hvis man skal definere succes, så tror jeg, for min part i hvert fald, vil være nødt til at gå tilbage til, hvornår har jeg friheden til at hvad kan man sige, at kunne vælge i mit liv med, hvilke ting jeg godt kunne tænke mig at lave. Det er jo sådan den umiddelbare, målbare ting ved succes. Det er, at jeg er in charge, eller jeg kan sige nej eller ja til nogle ting. Og de få gange, det sådan sker i løbet af ens liv som freelance skuespiller, så er det en stor, selvfølgelig på den måde tilfredshed, fordi man på den måde mærker, synes jeg direkte, at jeg har en mulighed for at selv vælge, hvor jeg vil agere, og hvor jeg synes, det mest interessante for mig vil være at være med i. Og det er jo i hvert fald en meget sådan håndgribelig måde at definere succes på. Om den succes, så den kan jo være ganske kortvarig, så kan man så sige, ikke? Succes er også rent kunstnerisk i hvert fald, at når du er i harmoni med det, du laver, når du er at ease, altså når det kommer nemt til dig, når det føles nemt, rigtigt. Det er sådan en svær, sådan en streng, der bliver slået an ind i en, der går i svingninger med, hvor du er henne sådan, som privat menneske, og som lever op til nogle, hvad kan man sige, nogle kunstneriske krav, du har til dit erhverv, og svinger med et publikum, og sådan. Det kan være sådan nogle korte momenter, eller en del momenter af en teaterforestilling, for eksempel, hvor det svinger helt vildt godt med dine medspillere, med publikum. Jeg kan også give en meget stor lykkefølelse, mere end en direkte sådan en form for succesfølelse. Succes er måske mere sådan, opfatter jeg måske mere som sådan lidt koldt, eller sådan lidt praktisk, altså det giver mig, som jeg sagde før, giver mig valgmuligheden, det giver mig friheden til at kunne vælge. Lykkefølelsen er en anden, eller følelsen af, at det her, det kører fandme godt. Altså, det er jo noget med, man er så, at være lykkelig, hvad er det? Altså, det er jo sådan et kort moment, ikke? Når man begynder at tænke på det, så er det væk, ikke? Altså, hej, der var jeg da vist lige lykkelig et kort øjeblik, sådan der, nå. Men hvornår er man en succes? Er man en succes, når man får legater? Ja, det kan man godt føle, at nogen sådan sætter ord på, eller holder en tale for en, og siger, hvor er du vel nok dygtig, og giver en tjek på 50.000 eller mere. Ikke? Og det kan godt være en næsten sådan en berusende lykkefølelse, og føle sig som en succes. Og de gænser, det er jo sindssygt kortvarigt, ikke? Fordi det vi som mennesker, tror jeg, hele tiden vil videre. Altså, det er også det udtryk, at hvile på laurbærrene, ikke? Altså, det vil vi jo ikke, vel? Vi vil jo gerne videre. Og jager vi så bekræftelsen? Altså, jeg tror ikke, jeg selv synes, at jeg jager bekræftelsen, eller jager succesen. Jager korsebånd og stjerner på, og legaterne og sådan noget. Jeg bliver altid sindssygt glad, hvis jeg får nogle penge, og nogen holder en tale for mig og siger, at jeg er dygtig og sådan noget. Det vil jeg da gerne være. Det er som regel noget, man holder, eller jeg holder sådan omkring mine nærmeste, siger, glædes over det. Fordi vi jo også er optrådt til ikke at blive for højrøvet og sådan noget, ikke? Men det er jo noget, man kan vende sig til, eller hvad kan man sige, det er jo noget, man kan lære at blive bedre til, og faktisk at glædes over, ikke? Jeg synes, jeg har haft svært ved at, når sådan, nogle gange, hvis jeg har været heldig at få sådan et legat, og sådan, nogen har holdt en pæl tale, altså, jeg har haft svært ved at sådan at bare, yes, altså og bare give den gas og sige, ja, det har kraftedeme også fortjent, og jeg har godt nok også arbejdet for det, og uha, det er godt. Og det har altid været sådan, jeg ved ikke hvorfor, om det er sådan en jysk infektion, jeg har fået som barn. Ja, ja, jeg skal altid være lige rolig nu, ikke? Jeg ved sgu ikke, om det er sådan noget. Det kan godt være, det er det. Jeg synes, jeg er blevet lidt bedre til det. Jeg synes, jeg er blevet lidt bedre til at acceptere, at nå, det må jeg godt føle.
Jeg må godt føle, at det her det var faktisk egentlig det, man kunne kalde for en succes. Eller jeg var vist lidt en lille smule succes lige der omkring det der moment der, ikke? Men den der succesfølelse, det, altså at som er en glæde over at når jeg gør sådan, så virker det faktisk som jeg havde til hensigt. Det er jo sådan en bekræftelse af at man rent fagligt også dur til det man faktisk gør. Altså, og det kan da selvfølgelig være. Det kan godt give sådan en succesfølelse. Men det er sådan en meget, det er sådan nogle meget internt ind i mig selv fornemmelse. Det er mere sådan, når de der store ting kommer på, kan man sige, som at man skal hive sig op et eller andet sted og have en lavbærkrans på, ikke, eller sådan nogle ting, ikke? Så er det jo sådan meget flashy og ude i det offentlige rum, ikke? Og hvordan agerer man så? Altså, der vil jeg måske godt lære at blive bedre til at række hænderne op og folde vingerne ud og sige, yes, we can. Altså, fordi jeg jo godt ved, at det er kortvarigt, ikke? Så kan man jo godt glæde sig over det og lade sig få det boost, som det kan give. Fordi dagligdagen kommer jo bullerne lige om lidt alligevel, ikke? Så hvis man lige kan holde den væk et kort øjeblik, så kan det være fint nok. Kan du give et eksempel på en situation, hvor du ikke har glædet dig nok i situationen? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg kan huske en gang, hvor jeg efter en teaterforestilling på Husets Teater her i København, hvor der pludselig var formanden for Skuespillerforeningen, Skuespillerforbundet, kom op. Han havde siddet med en publikum, og så kom han op og spurgte, om han lige måtte have lov at tage publikums tid i kort øjeblik, og så holdt han en fin tale, og så fik jeg et legat. Og jeg ved sgu ikke, jeg ærgerede mig sådan over af min mangel på glæde, eller altså jeg ved ikke, det var som om jeg ikke rigtig, jeg synes ikke, jeg havde gav mig selv lov nok til at sige ja, tak, og hud og give den gas og sådan noget. Jeg giver en omgang og sådan noget. Altså, det var sådan, så det var sådan et eller andet, en side i mig, som jeg simpelthen var nødt til at gøre op med. Altså, at sige til mig selv, at jamen, du må godt have lov at glædes over det. Du må da godt have lov at række hænderne i vejret. Du må da godt have lov at løbe en runde rundt om teateret og råbe, yes, yes, hurra, hurra, hurra. Fordi det er jo netop, det er jo ikke en tilstand, jeg vil forblive i jo. Altså, det er jo noget, der vil forsvinde igen, og så vil det blive hverdag, og så vil jeg bare have den som sådan en lille varm ting, der lå ved mit hjerte eller sådan noget. Men det synes jeg, det vil jeg stadigvæk gerne blive lidt bedre til. Men er det fordi, at det er svært at være privat offentligt som skuespiller? Fordi du er vant til altid at kunne tage en kasket på? Jo, det handler måske nok også om det. Det gør det sikkert. Det handler sikkert også om, at det er sådan. Nu er spillet over, ikke? Der er også en grund til, at vi runder det af med en fremkaldelse og sådan noget, ikke? Og så siger vi så, nu, det er så fint, ikke? Nu så går I pænt hjem, og så går vi pænt hjem til os selv og sådan noget. Nu har vi fortalt historien, og vi sådan. Så altså, det er sådan en form for respektfuldhed omkring det, ikke? Altså, nu har vi lavet den her ceremoni for jer, og nu klapper I, og så går vi hjem, ikke? Det er sådan, når det bliver brudt af sådan noget. En netop i ingenmandslandet imellem privatpersonen og skuespilleren, ikke? Så er det måske lidt sværere at agere, ikke? Ligesom i den her situation, hvor jeg jo i hvert fald bestræber mig på ikke at spille en rolle, som jeg tror, jeg gerne vil se, men prøver at være så tæt på mig selv som muligt, ikke? Men vi er jo hele tiden bevidste om, i hvert fald som skuespiller, det, altså om, hvad det er for situationer, vi går ind og ud af, ikke? Så det handler måske også om det, at det er en underlig kloning imellem privatperson og skuespillerperson. Ikke? Jeg synes, da jeg blev 50 her og spillede på Betsy Nansen Teater i Drømmespillet, der synes jeg faktisk, hvor en af mine søde kolleger, Morten Stavgaard, han også tog ordet lige efter forestillingen og spurgte, om ikke folk havde lyst til at være med til at råbe hurra for en 50-års fødselsdag og sådan noget. Og jeg synes jo, det, altså først startede det med, at jeg synes, det var helt forfærdeligt, at han gjorde det. Altså, men jeg blev jo fandme så glad, fordi publikum jo stadig dernede og råbte hurra, ikke? Der synes jeg, at jeg var blevet lidt bedre til det. Så jeg kan være, når jeg bliver 90, og folk rejser sig og siger,
wow, sådan noget, ikke? Så kan det være, jeg synes, det er alle tider, ikke? Det kan vi se til den tid. Der går lige et par år endnu.